Der står i opgaven, hvilket tal kommer ind eller ud. I sådan en talmaskine her, der putter man et tal ind, og så gør maskinen noget ved tallet, og så kommer der et nyt tal ud. Den her maskine, den plusser med 8. Det vil sige, hvis man kommer 2 ind i maskinen, så bliver det plusset med 8, og så kommer 2 plus 8 ud, og det giver 10. Altså bliver 2 til 10. På samme måde skal man plusse 4 med 8 og 6 med 8. I de andre opgaver er det ikke 8, man skal plusse med, men her der minuser maskinen med 15. Det kan man gøre på sin lineal på sit bord. Altså for eksempel når man putter 25 ind i maskinen, så kan man stille sig på 25 og så gå 15 tilbage på sit bord. Og så ved man, hvad der kommer ud på den anden side, som man skriver her. Herover der plusser den med 22. Der kan man stille tallene op under hinanden, hvis man har lyst, på et stykke hvidt papir. Her der putter man 4 ind, og så minuser den med 6. Og her, der har man puttet et eller andet ind her. Man ved, der er kommet 36 ud. Det står jo her. Men hvad der så kommet ind før? Jo, det må jo være noget, der engang har været 6 mere end 36, ikke? Fordi her der mistede den jo 6, og så blev den til 36. Så inden den mistede de 6 her, så må den jo have været 6 større end 36, så på den måde kan man regne det ud. Her der dividerer den med 3, så man skal huske at dele de tal, man putter ind i den op i 3 lige store bunker. Her der er de 3 lige store bunker, de har 9 i hver af dem. Så skal man regne ud, hvad har det så været herover. Her der skal du dele 18 op i 3 lige store bunker, og så regne ud, hvad der er i hver bunke. Og her der plusser du med 99. Det er ret nemt, fordi du skal bare lade som om du plusser med 100. Og så træk 1 fra, når du er færdig med at regne.